jeg stå her i kvarter med den her i hånden. Og jeg så ikke engang falde Simone af. Nej, hun fik 4 fejl. Ja, det var da altså meget. Står vi klar til præmieoverrækkelse i klasse 17A, LP 2-stjernet heste. Vi har en vinder af klassen, Tatjana Møller. Hun red med 0 fejl i tiden 31,5. Stille her. På en anden plads har vi Dina Bak-Sigmundsen. Hun red med 0 fejl i tiden 36,2. Ja, Louises. Med 4 fejl i tiden 28,39. Og på en 4. plads har vi Louise Kruse. Hun red med 4 fejl i tiden 35,29 i anden fase. Og på en 5. plads har vi Maria Molsjakker. Hun red med 4 fejl i tiden 35,33 i anden fase. Nu er du nødt til at klappe højt, for jeg kan ikke klappe. Ej, jeg kan også pifte. Vi ønsker rytterne til lykke, og vi gerne give jeres runde højere bolde, og lad mig gerne klappe, når rytterne kommer forbi. Det er ikke så vildt, at det er konen, der skal køre den. Hun kunne da godt lige ride lidt ræs. Nej, så får den ikke for lidt af nøje til. Jeg kan slet ikke se hende dernede bagved. Falder hendes stepper snart af. Næste klasse går